Morgen. Velkommen til. Den første dag, vi op. Kaffe snakker igennem. Og når jeg lige har spist en morgenmad, skal jeg fortælle lidt om, hvad vi skal lave i dag. Kaffen er rendt igennem. Og nu vil jeg fortælle lidt om, hvad vi skal lave i dag. Det er den 5. januar. Og jeg har et par timer her ved computeren først. Jeg har en opgave den uge her. Jeg studerer offentlig administration. Så dem vil jeg arbejde med nogle timer først. Så skal jeg op på skolen, hente nogle papirer. Så skal jeg, som er blevet skrevet under til min arbejdsgiver, Forsvaret. Jeg har nemlig været ansat i Forsvaret i 15 år. Jeg valgte ikke at forny min kontrakt, når den udløber her til oktober. Det betyder, at jeg har tid til at studere nu, så jeg har en blødere overgang til at skal ud og finde et job i det civile. Men lad os starte med i dag. Når jeg er færdig med at hente mine papirer over på VIA, så skal jeg ned til Silkeborg og besøge Knud, min fars gamle kammerat, tidligere formand på DRB. Han bor i Aldersøst en times tid. Så skal jeg mødes med min søster, for så at tage en tur til Herning, hvor der er en introduktionsdag, kan man sige, arbejdsdag med regionspolitik. Jeg skal nok prøve at tænde kameraet og holde jer opdateret, når der er noget, jeg synes, der er interessant. Jo, og der er faktisk noget, der er interessant, som jeg i hvert fald kommer til at snakke lidt mere om i dag. Det er, at der er en dokumentar i dag kl. 1, som hedder Løgnen om Operation Bøllebank. En meget kraftig titel, hvor en chefsergeant Erik Kirk er ude og fortælle, at den historie omkring Bøllebank, som tidligere er blevet fortalt af Lars Møller, er måske ikke korrekt. Det vil jeg ikke vurdere om, eller ej, det ved dem, der er involveret. Men Erik Kirk har været involveret, og han vil i hvert fald fortælle hans historie. Og Erik Kirk arbejdede sammen med i et års tid, halvandet, ved Air Force Training Center, hvor jeg sad som sagsbehandler i uddannelsesafdelingen, og han sad som leder af kommunikationselementet over i staben. Men jeg glæder mig til at høre dokumentaren i dag, fordi Erik Kirk er en mand, jeg har respekteret. Når han talte, så var han en, man lyttede til. Så det har jeg tænkt mig at gøre en sidste gang i dag. Ja, men vi ses. Mail fra min arbejdsgiver, Forsvaret, at de manglede tjenestelister, som de hedder, altså hvordan jeg har arbejdet for 2016. Så jeg måtte lige bruge en time, lidt over en time, på at lave dem og sende til dem. Hej igen, klokken er 3 minutter over 1, og det vil sige, at nu begynder den udsendelse der om løgnen om Bøllebank. Bøger og holdt talrige foredrag om den skelsættende operation. Usenhed, der er ved at gå op i limningen på grund af manglende tillid til deres chef. Hej igen, klokken er 2. Jeg er på vej op til skole. Jeg skal hente de papirer, som bliver skrevet under. Jeg har jo lige hørt den her dokumentar om Operation Bøllebank, hvor Erik Kirk og Lars Møller primært er i flæsket på hinanden. Og det var rigtig interessant. Det er en kompliceret konflikt, men helt overordnet. Lars Møller, han var chef for, næstkommanderende for den danske bataljon, og han har i høj grad været personificeret som manden, der både kæmpede og hvad skal man sige, løste, vandt Operation Bøllebank. På den anden side i denne her historie, der har vi jo så Erik Kirk, en chefsergeant, som var delingsfører i Bosnien for de kampvogne, som gennemførte kampen. Altså dem, som affyrede skuddene, som slog serberne ihjel. Erik Kirk kender jeg, fordi ikke godt, men jeg arbejdede det samme sted som ham i et halvandet års tid, hvor jeg var sagsbehandler i uddannelsesafdelingen, og han var i stabsafdelingen. En mand, man lyttede til, og han var faktisk helt fantastisk til at tale klart og faktuelt. Så derfor så rammer det mig en lille smule. Jeg synes, det er synd, fordi Erik er jo død i dag. Så jeg synes, det er synd, at de angriber hans troværdighed. For det har han simpelthen ikke fortjent. Jeg skal lytte til de folk, som var der på dagen. Der er faktisk en del af dem. Der er de 20 stykker, som er gået sammen nu for næsten dem alle sammen, som var til stede, siger, at for de der ting, som de ordre, der blev givet, dem fik de aldrig. De bliver aldrig givet. Så synes jeg, man skal lytte til de mennesker. Med hensyn til det, som den historie, som ledelsen har fortalt, med at alt blev gennemført til UG, det tvivler jeg sgu på. Der er de færreste, der igennem deres første ildkamp gennemfører alt til UG. Så allerede der har man da et hul i historien.
Det var søster. Vi har haft omkring psykiatrien, og det var interessant. Det er meget klassisk politikere, de har sgu lidt skvattet at høre på, og det kommer ikke til mange konklusioner. Men de har hjertet på det rette sted, og vil gerne det bedste. Hvad synes du? Det var jo meget interessant. Spændende for at vente nogle ting. Rigtig rart at få nogle konklusioner og lidt mere sådan afslutning på, hvad man har tænkt sig. Ja, det er jo det. Fordi det vi taler om i dag, er jo, hvad der kommer til at ske til valget, altså regionsrådsvalget til november. Det er jo det vi taler om i dag. Det er jo det, politikken kommer til. Altså det er jo de budskaber, som skal sendes til november. Det er jo det, vi forsøger at arbejde med i dag. Det er jo visionsmøde. Hvad vil vi? Og der er det jo fint nok, at man vil have en finansiering, der rækker ud over 4 år, sådan at du ikke skulle gå på, men du gik jo på vikarkontrakt i, hvor mange gange fik du den fornyet? Ja, jeg tror maks 3 gange. Ja, 3 gange, ikke? Ja. Camilla, hun arbejder ved socialpsykiatrien i... Men også det, at man kan komme på fuldtid og sådan. Ja, 30 timer, det er for lidt. Der er sgu ikke nogen, der er tjent med at skal arbejde 30 timer om ugen, og en levedygtig løn er på 37, så det er ikke fair at skal have et halvanden job. Men det var en del af det. Nu må vi se. Kommer Anders Kühnau, den kommende forhåbentlig regionsrådsformand. Så må vi se, hvad han har at fortælle om. Det er Henrik Kjeldgaard. Henrik, han sidder i regionsrådet, og så har han valgt i den kreds, som jeg kommer fra, Silkeborg side, hvor jeg sidder i bestyrelsen, og Henrik kommer. Og på mandag, der skal vi have valgt Henrik igen. Men den anden historie, det kommer vi til. Hvad snakkede I om i dag, Henrik? Ja, vi snakkede om vores valgprogram for 2017, hvor vi som regionsrådsmedlemmer overvejende var for at lytte fra forskellige mennesker, som kan give os nogle input, så vi kan få færdiggjort vores valgprogram her til valget i 2017. Færdig i Herning. Kom tilbage til Silkeborg. Står på Silkeborg station. Så er der sidste ben hjem.
mod Viborg. Det er så ulempen ved at have valgt offentlig transport som sit primære transportmiddel. Det er, at man har noget ventetid. Klokken er lige nu godt 9:30, og bussen går 9:15. Det var et rigtig fint møde i Herning. Det var spændende at møde regionspolitikere. Det er ikke nogen, jeg har kontakt med særlig tit. Og spændende, fordi at en af de emner, som jo interesserer mig, det er offentlig transport. Der kører lige en bus forbi. Fordi jeg jo selv bruger det, men også fordi jeg går meget op i grøn omstilling. Og jeg mener, det er vores ubestridt største udfordring. Og ja, det starter jo med en selv, så jeg solgte min bil, og nu fokuserer jeg på bus. Fordi, hvordan kan jeg bede andre om at tage del i den grønne omstilling, hvis ikke selv jeg ligesom går først? Og det betyder noget for mig. Det starter her, det starter ikke alle mulige andre steder. Jeg er lige kommet hjem igen. Det var en god dag. En rigtig god dag. Klokken er nu 23:33 faktisk, så 11:30. Maden er lige sat over. Lige i gang med at blive varmet. Og så skal jeg lige, mens den varmer, få kigget lidt på de videoer, jeg har filmet i dag. Det virker, jeg kiggede på en del af dem i bussen på vej hjem. Det er det gode ved at bruge offentlig transport, det er, at man kan rent faktisk bruge den transporttid, man har til noget fornuftigt at arbejde. Hvor at hvis man havde siddet i en bil, så sidder man og kører bil. Der kan man høre radio og podcast, det er også fedt nok. Men ikke desto mindre, jeg fik brugt tiden godt i bussen. Jeg fik arbejdet lidt, og jeg tror lige, jeg vil kigge på det sidste på videoerne, inden at jeg skal i seng. Men alt i alt, så var det sgu en pissegod dag. Jeg fik lavet en masse arbejde her i morges og i formiddag herhjemme med min opgave til skolen. Og jeg fik hørt Bøllebank. Jeg fik besøgt Jette og Knud, min fars gamle venner. Og jeg fik kom til Herning med min søster, og vi fik snakket lidt regionspolitik. Og en god dag. En rigtig god dag. Jeg håber, I vil synes, det bliver en god video også. Ellers, så ses vi.